Hej mor. Hej. Hej, jeg har afleveret eksamen nu. Hej, hvor dejligt. Så det var det der, jeg havnede. Havnede altså med mit første 0-0 nogensinde. Prøv lige at se, altså. For satan. Det er dejligt. Rigtig lang tid, så har jeg jo bildt mig selv en nok gange til at sidde fast, at det er jo turen, der er det vigtigste. Det er jo ikke det med at fange noget. Det er ikke resultatet. Det er lækkert at høre bølgerne. Det er lækkert at være udenfor lidt. Og det er lækkert at have lidt sommerferie. Og jeg var til eksamen. Men nu skal du høre, det gik jo ikke særlig godt. Det er jo ikke hemmelighed. Det gik ikke særlig godt, og det var lidt træls. Jeg synes faktisk, at jeg læste sådan mere, end jeg nogensinde har læst til noget som helst fag. Nogensinde. Det var mange nogensinder. Og sådan må også erkende, at jeg måske lige fik læst lidt til den gode side, sådan at jeg ikke rigtig fik lavet så meget andet i sådan en halvanden måned. Cirka. Og bare læse. Og sidste tre uger, der havde vi jo... Tre-fire uger havde vi da ikke weekend. Jeg skulle næsten have taget vaders med. Ej, jeg har glemt min vaders. Fuck, hvor det er tørende. På universitetet, så er det sådan, du kommer ikke rigtig videre, før at du har bestået alle dine fag. Så jeg skal egentlig op til en reeksamen. Jeg har en confession. Og det er, at set i bagspejlet, så har jeg sgu nok været lidt for heldig i forhold til studie og det læsestof, vi har. Og undervisningen. For jeg kan godt mærke, at nu hvor jeg er kommet på andet semester, så er det noget helt andet. Puha. Der er godt nok meget at læse. Jeg tror også, der er virkelig... Jamen, der er seriøst meget at læse. Puha. Min hjerne er sådan ved at eksplodere helt. Prøv. Det burde jo egentlig se at komme i gang, kan man sige. Så jeg har... læsebrillen. Så går vi i gang. Når man ikke kommer ud, så kan man meget nemt blive lidt bims. Og jeg tror, det er der, jeg er ved at nå. Jamen, jeg har så meget, jeg skal læse. Jeg skal virkelig i gang nu. Jeg er sådan virkelig seriøst i gang med at læse nu. Okay, 3, 2, 1. Så er det jo bare at vente på makrallerne. De kommer lige om lidt. Det gør de altid. Lige om hjørnet. Altså hele august for mig gik fra at være sådan en skulle til Norge, skulle ud og vandre med min kammerat. Og sådan ting. Men det bliver så ikke til noget i år. Desværre. Så må jeg bare fandme lære at kunne mit stof. Altså fuck hvor er det irriterende. Det er det virkelig. Det er virkelig benhårdt. Der er bare ikke så meget at gøre ved det. At hvis jeg har brug for det, og det får jeg nok også, så ved jeg, at jeg har min læsegruppe og andre, som er villige til at lægge ører til, når jeg sådan skal sidde og prøve at fremlægge nogle af de her utallige præparater, som jeg så skal kunne igen. Og som jeg allerede er ved at glemme, ikke? Altså, det går fandme stærkt, det der er sådan... Ja, virkelig, man. Hold da op. I og med, at der er så mange, der gerne vil hjælpe, så kan man sådan belaste dem lidt løbende forskelligt. Så kan vi lige tage en dag med Lasse og en dag med Martin og sådan, du ved. Lige, ja, belaste dem lidt. Hej, mor. Hej. Hej, jeg har afleveret eksamen nu. Ja, nu har jeg afleveret den. Den var jo faktisk enorm. Altså, jeg kunne virkelig godt lide at skrive den. Det kunne man mærke på den også. Altså, ja. Det er præcis mærke. Ja, jeg skal faktisk have Laura over og spise noget aftensmad. Og lige drikke noget vin, noget tillykke med eksamen. Ja.
Selvfølgelig da. Ja. Det bliver godt. Fedt. Ja. Der skete noget fantastisk. Der skete noget helt fantastisk. Jeg bestod eksamen. Simpelthen, jeg bestod eksamen. Jeg føler mig så fucking lettet. Mander. Jeg har været altså alle steder det sidste måned. Jeg har været altså en my for at droppe ud, for jeg tænkte bare, det skal jeg ikke bede om der, hvis det skal være så fucking hårdt, hvis man skal være så presset, så længe, så skal jeg ikke være læge. Jeg har været har så mange søvnproblemer, jeg ikke kunne sove overhovedet. Det er også bare en ting, jeg ikke behøver åbenbart søvn. Jeg behøver det. Og nu bestod jeg, og det gik godt. Altså, de der sensorer, jeg var ved før, det var sådan Gaddafis livvagt der. Det var sådan, de var nogle ordentlige hårde negle, men her, der var de bare sådan noget søde og behjælpelige. Ej, jeg er glad. Fuck, hvor er det lækkert. Nu har jeg ferie. Jeg har 4 dages ferie, men altså, det er jo det er kvalitet frem for kvantitet, og det bliver de fedeste 4 dage. Og så på min fødselsdag endda. Så man skulle til eksamen på sin fødselsdag, det er presset. Du kunne have gået alle veje det her, men det gik godt. Fuck, hvor fedt.